Hej guys, velkommen til den her video, hvor vi er i gang med en serie, der hedder Fly by Tech, hvor jeg nørder rundt med forskellige fede ting. I den her video, der har jeg besluttet mig for at investere i et Elgato-kort. Et HDMI-inputs-kort, hvor man kan have fire HDMI-input. Det vil sige, at jeg kan have fire kameraer, når jeg laver livestream. Og det er fordi, jeg har set nogle andre, der laver livestream, hvor de havde sådan nogle fede kameraer, der kørte fra side til side. Det var godt nok på Twitch, og jeg streamer ikke lige på Twitch i øjeblikket, men man kan også bruge det på YouTube. Men der var sådan flere forskellige kameraer, hvor man så via sin Stream Deck kunne skifte kameravinkler. Hvis man så har gæster, så kan man have nogle kameraer stående der, og hvis man så kunne have et overbliksbillede. Sådan lidt forskelligt kunne jeg godt forestille mig, at livestream vil blive super mange gange federe at se på, når man kunne se noget mere. Måske kunne man sætte et kamera udenfor af en eller anden årsag. I hvert fald så kan man med det her kort altså få fire indgange. Og man kan også godt gøre det med USB, og der har de sådan nogle USB til HDMI-adapter. De er ikke så fede, hvis man skal bruge mere end en. Så derfor har jeg valgt at købe det her kort, som passer ind i min gamer-PC'er, så jeg kan få det til at virke der. Det eneste sted, jeg kunne finde det, det var faktisk Geeked, der havde det på lager, så der har jeg altså bestilt det. Så jeg tænker, i den her video prøver vi at sætte det i og se, om vi kan få det til at du. Fordi så tror jeg måske, at livestreamet kan blive endnu federe. Og det er jo det her med mig. Jeg kan jo godt lide at opdatere sig. Nu har jeg et eller andet, der virker, så vil jeg gerne gøre det bedre og bedre og bedre. Så derfor så investerede det. Det var ikke helt billigt. Sådan er det jo aldrig, når der er noget, der er fedt. Men lad os prøve at se på det. Nå, men må det, der er kommet i pakken. Færre kniv, jo bedre. Hold da. Juhu, det er til mit streaming setup her, så vi kan have fire kameraer med HDMI indgang. Den er købt hos Geeked. Altså det sidste nye, jeg har købt til mit setup hernede, det er det her. Camlink Pro. Og det er et indstikskort til gamer-PC'eren, så vi kan have fire HDMI ind i computeren samtidig. Så vi kan streame for fire kameraer. Og det bliver ikke sådan nogle kameraer. Men det bliver sådan nogle DSLR-kameraer i stedet for, hvor vi så tager HDMI out. Og det er bare fordi, at computer og Streamlabs har ikke særlig... De er ikke så gode til at styre det her. Altså, de er jo okay til sådan nogle små ting, men hvis du virkelig skal styre lyset... Nu har vi jo keylight her, som godt nok ikke er tændt. Og det forvirrer altså kameraen, når de, når man ikke kan justere målene. Det kan man med DSLR-kameraer. Så derfor har jeg valgt nu at købe det her kort, og så sætte det ind i computeren. Det er ikke meningen, at jeg skal have fire kameraer, i hvert fald ikke til at starte med, men så kan vi i hvert fald sætte to i. Så det prøver jeg lige at se, om jeg kunne fikse ind i computeren. Nu er det jo sådan en færdigbygget en, så jeg ved ikke lige helt, hvordan man åbner den, men hvor svært kan det være? Så kan jeg lige sige, at den her er købt hos Geeked. Det er ikke en sponsorvare, jeg har selv betalt den. Men dem kender vi jo alle sammen godt. Det ser meget lækkert ud, når man åbner sådan nogle Elgato-varer her, ikke? Det er altså noget andet. Det er faktisk ikke særlig stort. Jeg troede, det var større. Kender du det? Det ser næsten ud, som om det var åbnet, men det var jo tapet til. Så der har vi det. Og her er de fire HDMI indgange. Ej, prøv at se her, så får man sådan en, man kan sætte på computeren. Det er lækkert. Jeg vil sige, jeg har jo ret meget Elgato. Jeg har jo den nye Stream Deck, den gamle. Jeg har Keylight, og så har jeg de her super fede arme her, som også er Elgato. Det er altså nogle gode produkter. Nå, lad os se, om vi kan trylle ind i computeren. Og ligesom normalt, så sidder der bare sådan nogle... helt almindelige skruer her, som man lige kan trække det af. Så mere hemmeligt er det altså heller ikke. Ja, der er ikke så meget lys. Altså, inden vi går ind i kassen, så tager vi altså lige, strømmen fra. Sådan. Nå, ja, så tager vi altså lige noget lys på. Desværre så er der sgu ikke plads til noget ekstra kort. Det var totalt snyd. Så nu kan jeg slet ikke få det ind at sidde. Ej, det er lidt nedtur faktisk. Ej, så skal man til at bygge det om med et nyt motherboard. Jeg bliver helt træt. Jeg magter det ikke.
Ja, det her det er jo egentlig nok det værste. Det havde jeg jo overhovedet ikke set komme, at der simpelthen ikke engang var plads til kortet inde i computeren. Så lige nu så er jeg faktisk helt tom. Det er en af de dårlige videoer, jeg plejer ellers altid at lykkes med alt muligt. Men her må jeg sige, at ja, det bliver dyrt, hvis jeg skal skifte motherboard og kasse, og jeg ved ikke, hvad der skal til. Så lige nu bliver jeg nok bare nødt til at sætte projektet på pause. Det er jeg sgu lidt ked af. Nå, altså, hvis I har nogle gode forslag derude, så vil jeg egentlig meget gerne høre det. Kan jeg bare skifte motherboard ud, eller kræver det også RAM og kasse og alle sådan nogle ting? Det ved jeg ikke nok om. Det er for mange år siden, jeg har rodet med sådan nogle ting selv. Det er derfor, jeg faktisk købte den computer færdig, for jeg gad faktisk ikke rode med det. Så har der noget, jeg ved, det virker. Så hvis du har nogle gode tips derude, så hører jeg altså meget gerne fra dig. Så lidt irriterende, lidt nederen video. Guys, det var, hvad jeg valgte at tage med, fordi nu ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Så lad os se, om der kommer noget feedback fra jer derude, så jeg kan blive bedre og måske løse problemet. Og så kan jeg lave en version 2, hvor det rent faktisk lykkes. Men lige nu, så må jeg blive i livestream der, hvor jeg er lige nu. Desværre. Tak fordi I gad så med. Jeg håber, jeg får nogle tips fra jer. Husk like, subscribe og alle de her ting, I skal gøre, for ligesom at hjælpe mig til at blive lidt bedre her på YouTube. Så ja, dammit. Lidt nederen. Nej, jeg er faktisk hamrende irriteret. Nå, men alligevel. Pas godt på jer selv.